Hej og velkommen til Sims-undervisning. I denne her video vil jeg vise, hvordan man kan få en liste over beholdning af en enkelt dyreart i alle zoologiske haver i verden. Man bruger ikonet Species Holding, som ligger oppe øverst til venstre, og dobbeltklikker på dette. Nu åbnes der så et nyt vindue, hvor i der er en søgebar her, hvor man kan skrive betegnelsen for den taksonomiske gruppe, man ønsker at søge indenfor. Man kan gøre det inden for en dyregruppe eller for en enkelt art. I det her tilfælde vil jeg prøve at få en liste over congopåfugle. Jeg skriver det engelske navn. Men jeg behøver faktisk ikke at skrive hele navnet, for Sims finder automatisk frem de muligheder, der er med de ord, jeg allerede har skrevet. Og jeg vælger så den her congopåfugl. Jeg kan vælge at slå til eller fra, om den skal vise underarter separat eller ikke separat. I dette tilfælde er det ikke relevant, da der kun er én art. Nu trykker jeg på Run Report. Så kommer der en liste, hvor alle de enkelte zoologiske haver, der har congopåfugle, er listet, og de er opdelt i regioner. Hvis jeg tager eksemplet her med Antwerpen Zoo, kan jeg se, at de har 13 hanner, 6 hunner og 4 individer, som endnu ikke er kønsbestemt. Og inden for de sidste 12 måneder er der altså klækket 12 congopåfugle. Hvis jeg kører ned ad listen, vil jeg kunne se alle de zoologiske haver, der er. Og øverst står der, at der er 26 institutioner fordelt på 3 regioner. Hvis jeg ønsker oplysninger specifikt om de 13 hanner, som de har i Antwerpen Zoo, kan jeg altså bruge det hyperlink, der er i Sims, og trykke på det. Så åbner Sims nu dyremodulet og lister de 13 fugle, som er i Antwerpen Zoo. Jeg kan herudover gå ind på hver enkelt fugl og få oplysningerne om den. Oplysningerne er dog begrænset, hvis ikke det er en fugl, som Zoologisk Have København ejer. Og hvis jeg tager den øverste her, vil man kunne se, at det er altså ikke alle oplysninger, man får med, men alligevel en del. Og jeg kan åbne alle boksene og kigge på oplysningerne. Denne rapport, eller oversigt, som jeg har her, kan jeg eksportere som en Excel-fil eller som en PDF-fil.